Stort tillykke til de 2.500 sundhedsfaglige studerende og mere end 300 ansatte med VA's flotte nye campus i Aarhus. Det er godt 2 år siden, at det første spadestik blev taget. Og det er dejligt at kunne være her i dag for at indvie dette spændende hus, hvor studerende, undervisere og gæster kan mødes, viden kan udveksles og nye idéer kan opstå. Campus Aarhus giver ikke kun flotte, men også ideale rammer for et dynamisk og tværfagligt studie- og arbejdsmiljø. Og disse moderne faciliteter kan være med til at fremtidssikre kvaliteten af de sundhedsfaglige uddannelser. Uddannelse er en værdifuld gave, som gør en forskel i livet for det enkelte mennesker, for samfundet og for verden. Uden jer, uden sundhedsplejersker, sygeplejersker, fysioterapeuter, ergoterapeuter, bioanalytiker og professionsbachelorer i ernæring og sundhed, ville dette samfund, velfærdssamfund, vi kender i dag, ikke eksistere. I har en central rolle i dag og i fremtiden. Campus Aarhus rummer både unge studerende og færdiguddannede professionelle fra forskellige sektorer, som er i gang med videreuddannelse og kompetenceudvikling. De giver muligheder for at skabe et helt unikt uddannelses- og udviklingsmiljø. Ved at møde hinanden forskellige steder i jeres livslange læringsforløb, kan I inspirere, erfaringsudveksle og lære af hinanden. Som studerende er det en fordel, at VIA University College har valgt at samle alle sin sundhedsfaglige uddannelse i Aarhus under ét tag. Det betyder, at I allerede nu under studiet kan lære, hvilke unikke kvalifikationer, der er knyttet til jeres fag og på tværs af professionerne, og hvordan I kan supplere hinanden. Det bliver stadig et større fokus på sammenhængende patientforløb og de mere komplekse sygdoms- og behandlingsforløb gør samarbejdet på tværs helt afgørende. Noget andet studerende også skal forholde sig til er globaliseringen. Og her er VIA godt på vej med samarbejdsaftaler og initiativer rundt om i verden. Det betyder, at et stort antal VIA-studerende hvert år får en oplevelse for livet ved at tage på praktik eller studieophold i udlandet med de store faglige, kulturelle og personlige udvekslingsmuligheder, som det bringer med sig. I Australien har vi blandt andet et unikt samarbejde med Deakin University om en masteruddannelse inden for sygepleje og om forsknings- og udviklingsprojekter. Og i foråret var Amelia Nielsen Medhed og Lynette Munk, som begge studerer sygeplejersker, på studieophold i Tasmanien. Ja, Tasmanien. Hvor de modtog Crown Princess Mary's Scholarship for deres høje faglighed og engagement. Visionen for Campus Aarhus er at skabe rammerne for et fleksibelt, dynamisk og tværfagligt studiemiljø. Må disse flotte fælles rammer være med til at skabe engagement, inspiration og glæde i jeres faglige og sociale studieliv. Med disse ord erklærer jeg Campus Aarhus Nord VIA University College for officielt indviet.